Sten. Men ved du, hvad jeg har hørt, bro? Jeg har hørt, at en af betjentene har taget den med på sit kontor og har stillet den som Jamen, formodel. Det har Møller. På sin hyld. Han har pusset den og så stillet den på hans kontor. Ja, det hørte de også godt noget om, det er rigtigt. Ja, bror, det er fordi, at de var ved at smadre hinanden jo ikke, og så... Min kære, det betjente jo bare en beslutning om, at... Jamen, jeg hørte det faktisk godt, da de kom op og skændes. Ja. Jeg stod selv og hamlet på den der væg og minede imens. Ja, skate, ja. Men jeg kan ikke rigtig blande mig imellem dem, fordi det handler om min fucking sten. Jeg kan slet ikke blande mig. Men, ja, okay. Vi burde skaffe en sten mere, så ja, vi kan det Møller. Onkel Møller, det er busy. Jeg var så busy. Jeg vil gerne have min sten, ven. Skide sten. Du hvad? Jeg vil gerne have min sten tilbage. Sten tilbage, busy. Så kom ned på PD. Nej, jeg hopper ud over Ejnuts, hvis jeg ikke får min sten leveret. Hvad hopper du over, busy? Jeg hopper ud over Ejnuts butikken, hvis jeg ikke får min sten leveret. Okay, rolig, hvor er du henne, Bessie? Ja, jeg er nede ved Ejdult. Ejdult? Hvor fanden er det? Det er nede ved Midtbyen. Butikken nede ved Midtbyen? Ja. Okay, du er dernede, Bessie. Ja, det så... kommer jeg dernede. Okay, hej. Jamen, ved du hvad, drenge? Jeg hopper ud over, hey, hvis ikke han stiller hey, med. Hey, alle sammen kom med. Alle jer, der står med. Det lyder til, at han gerne vil have fat i mig. Det er noget skidt nav. Hop ned. Jeg gider ikke mere, jeg vil have min sten! Jamen, fanden er det? Jeg vil have min sten! Du sidder lige derovre, mand. Jeg er ligeglad, det er dem, der har min sten, og de skal komme med min sten, eller så hopper jeg ned. Møller, ikke kom for tæt på, eller så hopper jeg ned! Må du ikke have din sten? Jo! Så må du lægge den tæt på, men ikke for tæt på, eller så hopper jeg ned! Ikke kom for tæt på, jeg hopper ned! Ja! Da! Ja! Ja! De faldt væk! Er du dummer nu? Kom for hey, ikke gør noget, ikke gør ham noget, ikke gør noget! Hey, stop! Hallo, Astrid er ham der! Ej, stop! Stop alle sammen! For helvede, mand! Jeg løber op, jeg giver ikke det her pis! Han gav mig ikke sin sten. Jeg vil have min sten, Møller! Jeg vil have min sten! Okay, rolig. Bizzy! Den hoppen! Du bliver en ommer! Møller, giv mig min sten igen! Giv mig min sten! Det var slet ikke min vilje, han hoppede ned. Nej! Bessie, hvad laver du, mand? Jeg vil have min sten! Du er dig selv ihjel. Nej! Stop her. Ej, hvad laver han? Hallo? Giv mig min sten! Eller det kan jeg altså ikke gøre for helvede. Eller det kan jeg altså ikke gøre. Og hvad bliver du ikke med? Hvor tror du skal ind? I kan ikke løbe op til manden, når han tror jeg, at han vil begå selvmord for helvede. Det giver ikke nogen mening. Hvorfor løber du op til ham? Hey, dig, onkel Møller, eller hvad han hedder? Manden, han står og tror dig med.